Av vinnaren blev 1415 rigtig. Er altså med 14.000 points. I do it again. Hey alle sammen, velkommen til den her YouTube-video. I dag, der skal vi altså lave den tredje version af Fortnite-quiz om V-Box med jer derude. Så hvis du ikke har haft mulighed for at deltage endnu, så selvfølgelig husk at subscribe og like den her video, fordi så har du mulighed for at være med om den her Fortnite-quiz, eller om det her med Fortnite-quiz, og have mulighed for at deltage om de her V-Box. Denne gang så er det altså juletema, det er jo december, det er hjerternes tid, så vi laver en julequiz, hvor det er med nogle Fortnite-skin, hvilke skins det er, og for eksempel hvorfor man holder jul osv. osv. Så håber I kan lide den her video. Husk at bruge god tonse. Nyd videoen. Okay. Fortnite quiz. Vi laver en Fortnite quiz. Det er min tredje version af Fortnite quizen. Hvis I ikke har set de andre, så de andre vil være linket op i kortene. Yes, det er denne gang en jule edition. Så let's go. Folk skal joine denne kode, som kommer nu. Oh yeah, og der er altså julemusik inde i Kahoot, og det kan vi altså lide. Det er altså noget med noget på. Så alle sammen, Kahoot, find jeres telefon frem, eller app, eller hvad det er. Skriv den her kode her, og så joiner I. Og det er altså om 1500 V-Buck-ish. Kan man ikke vælge navn? Man kan ikke selv vælge navn. Okay, vi laver om. Slap nu af. Så kører vi. Jeg tror godt, I kan vælge navn nu. Prøv med den her i stedet. Oh yeah, husk at bruge jeres Twitch-navn, så jeg ved, hvad I hedder på Twitch. Okay, vi har mange deltagere med. Vi har 50 nu. Kan vi ramme lidt flere? Er der flere, der skal være med? Det er altså penge til V-Box, man kan vinde, altså, så det er virkelig snoller. Jeg tror godt, vi kan ramme 100. Kan vi ramme 100, chat? Er der 100, der skal med? Så kan jeg lige hente noget. Måske skal vi putte noget mere i præmien. Er det noget, man måske vil have med? XD. Okay, lad os se, om vi kan ramme 100. Okay, hvis der er folk, ikke kan modtage pengene på PayPal, så får de gavekort til Hungry, okay? Okay, er vi klar? En mere, så starter vi. Og vi lukker der for spillerne. Held og lykke. Tonses julequiz 3. 2, 1. Og første spørgsmål er, hvad hedder dette skin? Hvad hedder dette skin? Hedder det Barry Christmas? Hedder det Jimmy Christmas? Hedder det Red Nose Ranger? Eller Red Nose Default? Kom med jeres svar, boys. Nu kan jeg se, der tigger alt muligt ind. Low Kick, Rip Chris. Gavekortet kan man få til 100 kroner. Og det er altså Red Nose Ranger, og der var 19, der troede, det var Red Nose Default. Hold da kæft, num noobs. Vi kører igen. Skal jeg sætte mit kamera et andet sted hen? Lad mig lige sætte mit kamera et andet sted hen, så I kan se mig. Jeg sætter mig herover i hjørnet. Bum. Hvad er du, hvis du bliver ven med en og gifter, hvis man ikke er... det andet er meget nemmere. Skal vi bare lade det stå? Det er bare for... Nej, det er fint nok, vi sætter det herop, så kan folk se det. Okay, chat. Der er 60, der gættede rigtigt, og 19, der gættede... Eller så de andre, der gættede forkert. Vi kører videre, og stillingen er lige nu... Crazy, eller Craxy, ligger nummer 1. Med 2 point kun. Og Nico, Flo og Løkker, Motten og du giver... Ja, det kan jeg ikke stave til. Okay, næste spørgsmål. Hvorfor fejrer man julen? Er det fordi, man skal have gaver? Hvorfor ikke? Jesus fødsel? Eller på grund af, at man skal game Fortnite den aften? Hvorfor fejrer man julen? 15 sekunder tilbage. Jeg tror personligt, fordi man skal have gaver. Skal vi se, om folk har lyttet med i historietimer? Det er der altså, men der er altså 2, der siger why not, og 2, der siger, fordi man skal have gaver. XD. Det var altså juleaften, at Jesus han blev født. Vi kører videre. Lad os se, om stillingen bliver ændret. Nej, ikke lige det helt. Ej, ja, McCabber, han kommer lige op i top 1, 2, 3, 4, 5. Og Crazy, han ligger stadig stabil oppe med i numsen af Nico, Flo og Lurkermodden. Hvad hedder dette skin, som kommer frem? Hedder det Cracker Jack? Hedder det Cracker Skin? Hedder det Cheesy Crackers? Eller hedder det Crackshot? Hvad er jeres bud på dette juleskin, som er også i Fortnite? Og der er præcis 6 sekunder tilbage. Og der var altså 11, der troede, det hed Cracker Jack. Men det er altså Crackshot. Et OG-skin, faktisk. Okay, der er faktisk rigtig mange, der... Okay, Flo, han var måske lidt langt, så I'm Capper liste op på en tredjeplads. Og Crazy med en stabil førsteplads stadigvæk. Trækker lidt foran, men han er altså... Nico er altså kun 20 point bagud. Okay, hvad hedder ham her? Så det er lidt svære skin her. Hedder han Santas Lille Helper? Hedder han Yuletide Ranger? Hedder han Christmas Fighter? Eller Holiday Hangry? Hvad hedder det her skin her? Lad mig se, om I har styr på jeres Fortnite juleskins.
Jeg ved ikke engang, hvad det der er. Eller, jo, nu ved jeg det godt. Fuck, jeg er dum. Det er mig, der har lavet det her. Og man tror faktisk, der er faktisk... Jeps, okay. Christmas Fighter, den holiday Henry kunne godt have været det faktisk, hvis det var mig. Men nu vidste jeg det godt. Men altså, Yuletide Ranger var det altså, det var altså også de fleste, der gættede på. Røg fra 5. plads til 24. Rifkim. Okay, lad os se stillingen her. Øj, der blev rykket godt rundt. Nummer 1 og 2 ligger stabilt stadigvæk. Flow ligger nummer 3. Snowy kommer op, og NTM Mang kommer også op i top 5. Let's go. Lad os gå til næste spørgsmål. Hvilket land har opfundet retten Risalamang? Hvilket land har opfundet retten Risalamang? Er det Danmark? Er det Norge? Er det Sverige? Er det Tyskland? Risalamang. Det er altså der, hvor man kan vinde en mandelpakke. Okay, 5 sekunder tilbage. Frankrig. Norge og Sverige. Norge og Tyskland, hallo? Det er altså selvfølgelig Danmark. Det er jo Danmark. Det er altså Danmark. Altså, ja. At de folk har troet, det er Tyskland, det er fandme ikke sted. Men altså, det er altså Danmark, der har opfundet retten til Risalamang. Lad os se, om de rykker rundt på... Oh, Nico, han ryger altså ned på en 4. plads her. Flow kommer op på en anden plads. Krolex kommer op, og Mr. Victory er på vej op. Let's go. Vi kører videre. Hvad hedder hun? Hvad hedder hende her? Hedder hun Isabella Raider? Hedder hun Roberta the Red Nose Render? Hedder hun Red Nose Bella, eller hedder hun Red Nose Raider? Hvad hedder dette Fortnite juleskin? Det er også en af de fede Fortnite skin. Det er en af de federe Fortnite skins. Og det er selvfølgelig Red Nose Raider. Let's go, boys. Vi kører videre. Der er ikke så meget. Den blev bare lige rykket op på 4. og 5. pladsen. Stadigvæk Crazy, som har været så nummer 1 for runde 1 af. Og så det er helt sygt. Der er meget delay. Hvem er det her? Er det Søren Banjemus? Er det Pyrus? Er det Nissen Peter? Eller er det Nisse Jan? Jeg tror personligt, det er Søren Banjemus. Det er jo selvfølgelig Pyrus. Han er en af mine superhelte. Jeg kan jo ikke fjerne delay chat. Er jo helt væk, eller hvad? Så skal I jo bruge jeres computer eller et eller andet, hvis det er, I skal gøre det. Nå. Men det var altså Pyrus, en af, en af Tonses helt helte, da jeg så julekalenderen, dengang da jeg var mindre, men det gør jeg altså ikke mere. Men Pyrus, der er nogen, der gætter på Nisse Jan, det kan vi lide. Skal vi se, om det ændrer det? Ja, det er Mr. Victory. Mr. Victor her, han kommer altså stille og roligt op her. Det er, der bliver rykket rundt på 3. til 5. pladsen, men 2. og 1. der sidder de altså stabilt op. Og der kommer altså et nyt spørgsmål her. Hvad hedder det her skin her? Han står sådan her. Pew. Hedder han Codename Tonse, Codename Jack, Codename Elf, eller Codename Santa Helper? Og ja, han hedder Codename. Da jeg så det, så tænkte jeg, what? Det vidste jeg ikke engang, en skin hed. I skal selvfølgelig huske at bruge kode Tonse. Lige præcis. 5 sekunder tilbage, boys. Og der var faktisk mange, der troede, det var Codename Jack. Ingen troede, det var Codename Tonse. Fuck. Men det var altså Codename Elf, og vi er altså kommet til vores 9. spørgsmål her, og der bliver altså rykket rundt stadig på 3. til 5. pladsen. 9. spørgsmål ud af 15. Næste spørgsmål er, hvem er denne brunkage? Hvem er denne brunkage? Er det Gingerbread Fortnite, Ginger Gunner, Christmas Steve eller Mary Murder? Og Lucas er den 29. pladsen, han er på vej op, sådan Lucas. Ginger Gunner var der rigtig mange, der troede. Det er altså ikke Ginger Gunner, det er altså Mary Murder. Ginger Gunner er det andet skin. Shit, det er faktisk første gang, at der var en anden, der røg over. Nu tror jeg altså, der er rigtig, rigtig mange problemer i top 5 her. Lad os se, hvordan top 5-stillingen den ser ud. Og Flow, han røg helt væk ud af top 5. Crazy ligger stabilt deroppe af. Krolex kommer op på en anden. Mr. Victor er på nummer 3. To helt nye ind i top 5. Marler 101 og Alex er kommet op i top 5. Let's go, boys. Det er altså intenst nu. Der er altså kun 5 spørgsmål tilbage. Hvor stammer adventskransen fra? Østrig, Sverige, Norge eller Danmark? Hvor stammer adventskransen fra? Og husk lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvor mange rigtigt du fik i den her quiz. No way. Det var 2, der gættede rigtigt. Den stammer ikke fra Tyskland, nej.
Men hvad? Men har jeg skrevet forkert ind? Det er ikke så godt. Nå, men altså, det kan jo ske, når vi er live og laver quiz. Det kan jo ske. Så vi blander godt posen op, og sådan er det. Vi blander godt posen op. Alle skal have en chance for at vinde. Vi blander posen op. Og hvis man siger, Østrig, Tyskland, ja, Tonse, det er godt med dig, du. Ja, Norge, ja. Jeg ved ikke lige, hvor den kommer fra, men ja, det kan jo ske. Lad os se, så bliver der godt nok blandet godt nok op i posen. Og Crazy, som har lagt nummer 1 hele gamet, rykker altså ned på nummer 2 og maler 0-1 her. Kommer altså op på førstepladsen. Alt kan jo ske. Det er jo Tonses julequiz. Og julen er også, hvad hedder det nu? Julen er magiernes tid og hjerternes tid. Okay. Falsk eller true or false? Er det her skin et fedt skin? Ja, det er true. Nej, det er false. Geografikongen. Yikes. Jeg skal nok rette op på jeres point, chat. Jeg giver. Jeg har jer. Synes I, det her skin, det er en nice juleskin? Synes I, det er et grimt juleskin? Ja, for true. Nej, for false. Præcis. Det er et virkelig grimt skin. Altså, hvem vil nogensinde gætte ja? Nej. Jeg er med jer. Okay, vi kører. Vi hopper hurtigt videre. Og Crazy, han kommer altså tilbage. Comebacker kommer lige tilbage. Et højre hook og en uppercut. Og så Crazy altså tilbage til nummer 1. Mr. Victor er stadig, eller Mr. Victory, nummer 2. Maler, som er gået fra nummer 1 til nummer 3. Flow kommer tilbage til nummer top 5, som bliver nummer 4. Og vi har Funky, som er en ny spiller oppe. Let's go. Hvem er denne snemand? Det er altså et Fortnite skin, som er in-game. Hedder han Ole Frost? Hedder han Olaf? Hedder han Snowball? Eller hedder han Slushy Soldier? Er det her et skin? Ja, det er et skin i Fortnite åbenbart. Men det er altså Slushy Soldier. Og der var 10 mand, der troede, det var Snowball. Okay. Ja. Lad os se. Det er så spændende nu her i top. NTM Mang, som vi også har set. Og Nico, som også var i starten heroppe i top 5, er så kommet tilbage. Og Crazy her, han er altså derude. Han har kun svaret én forkert, tror jeg. Han er godt nok... han er tryhard. Tonses kæreste, ja eller nej? Ja, for true. Nej, for false. Så det er også et spørgsmål, der er lidt tricky. Er det her skin et fedt skin? Ja, så er det fordi, jeg synes, hun er lækker. Nej, så er det fordi, jeg synes, hun er grim. Hvad tror I? Lad os se, om I kender min kæreste. Og hun er jo selvfølgelig ikke min kæreste. Min kæreste, hun er jo selvfølgelig lige her. Nå, vi skal videre ind igen. Og lad os se, der er stadig 42%, der har gættet rigtigt. Sådan. Og der bliver rykket lidt rundt, det var kun lige nummer 5. En helt ny en, der kommer ind her, unik. Altså, Crazy, han er altså op på 10.287, og Mester Victory også er op på 10.000 point. Så det er rimelig sygt, at han kan blive ved med at holde, og er godt med. Godt Crazy. Okay, næste spørgsmål. 14 ud af 15. Hvad sidder der typisk på toppen af et juletræ? Sidder der en flæskesteg op på toppen af juletræet? Sidder der brune kartofler? Sidder der en stjerne? Eller er der en bacon? Hvad er toppen? Hvad sidder typisk på toppen af juletræet? Bacon. Ja, det kunne fandme være nice. Eller sådan en flæskesteg. Det er selvfølgelig en stjerne. Det er selvfølgelig en stjerne. Toppen. Eller på toppen af juletræet. Selvfølgelig. Og det sidste spørgsmål også. Lad os lige se stilling. Det er vi kommet ind til. Stilling er... Hulk kommer op, okay. Hulk kommer op på nummer top 5 her. Okay, og det her det sidste spørgsmål, det er altså også en lille julegave for mig. Og sige tak til alle dem, der gerne vil være med i min quiz. Så det her, det er altså bonus spørgsmål. Julegavetid. Det er altså min julegave til jer. 3 points. Så lad os se, om I er hurtigt til at klikke. Og skal vi se, hvem vinderen er af denne quiz. Bliver. Bum. Og vinderen blev.
Eller nummer 3 blev du Marler 101. Hulk blev nummer 2. Og 14 ud af 15 rigtige er altså crazy med 14.000 points. Og Marler gættede endda 14 ud af 15 rigtige også. Men stort tillykke til Crazy. My man. Crazy, vil du gerne have 75 kroner over PayPal, eller vil du gerne have et gavekort til Hungry på 100 kroner? Du bestemmer. Fordi at jeg har de her gavekort her, så kan du få dem nu. Der er mange, der ikke har PayPal. Men tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk selvfølgelig at like og subscribe, fordi så vil du få chancen næste gang til at være med i en af de her Fortnite-quiz-videoer næste år. Glædelig jul. Vi ses. Hey. Yeah. Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win.